Hej, Jonas fra Solus. For en kunde har vi lavet en vogn, vi synes, der er blevet rigtig godt. Vi er i Vestjylland, så vi synes bare, det er ikke noget godt. Vognen og elbil her er beregnet til at vande med i parker, og vi har lavet det hele 100% på el. Det er et 24 volt system, både til at drive slangerulle ind og ud med. Vi har bygget radiostyring på, så der er rækkevidde på. Det gør, at der kan vandes på de sene aftentimer eller de tidlige morgener, uden gener af hverken støj eller lugt. Traileren har vi selv bygget på med en galvaniseret ramme, fået den Tempo 40 godkendt, bygget en 1000 liters glasfibertønde på. Vi har fået en Melix elbil ind, hvor vi også har bygget en 1000 liter glasfibertank på og en galvaniseret ramme. God dag!